Så er vi kommet på Padborg Park. Vi har taget en racerbil med. Og vi glæder os til en fantastisk weekend. Jamen, tusind tak for sponsorat fra alle jer, der har støttet os. Det er vi super glade ved. Som I kan se, så er vi jo i fuld gang. Vi har kørt to træninger i går, og vi har kørt to tidskørsel i går. Så har vi kørt en sponsorkørsel her til formiddagen. Og i tidskørsel 1 i går, der er vi blevet 8. Og i tidskørsel nummer 2, der er vi blevet 11. Så vi er godt tilpas i øjeblikket. Og skal så i første heat starte som nummer 1. Fordi de første 8, de er venner. Så det glæder vi os til, og glæder os til at se, hvad der bringes næste heat. Get into the groove.